Gilde, du forstyrrer lektielæsningen, din lille skid. Det kan godt lave noget. En. Og det kan godt være, at han vil være. Han er godt klar, at det sker, når han nakker en papir. Gilde, kan du ikke komme herhen, skat? En mærk. Nå, så skal du lige vaske ud, skat. Skal jeg vise dig. Mærkelig. Mere Kælig. som pludselig. Så vil jeg lige vise det hele. Mere. Og og så må jeg sætte det. Gilde. Han angriber decideret med blyant. Hvad laver han på Tulles papir? Hvad? Angriber den mod Tulles papir? Ja. A. Nej. Ja, det er flot. Au for. Det er satan din irriterende LORT. Du er god til at stave, Mathias. Din angriber. Det er rimelig svært at lave lektier. Ja. Se her. Hvordan gider ikke, kan man godt være på det. Sådan det den her blyant. Måske skal du tage denne her blyant, skat. Så kan jeg. Nej, den er godt nok, skat.